Og det er noget af en præstation. Vi har snakket med næstformanden i Sindnet.dk, som hedder Lone Mørk. Hvilke sager kæmper I for i dag? Vi kæmper for bedre vilkår for alle psykiatribrugere i hele landet. Vi kæmper for, at de voksne også bliver hørt. Der er begyndt at blive så småt behandlingsgaranti for de børn og unge, og det er jo super fedt. Men dem, der er inde i psykiatrien, føler sig rigtig meget overset. Hvorfor bliver psykisk syge ikke hørt? Den erfaring, vi har inde på Sindnet.dk, det er, at psykisk syge er i to grupper. Der er os, der står her i dag og danser om juletræet og tør godt og råbe højt. Og så er der rigtig, rigtig mange, der synes, måske at de er til for meget besvær i forvejen. Og egentlig har det bedst med at sidde og bare gøre tingene i sit eget tempo. Lige så stille og roligt får mod og lyst til at komme ind. Og så får de ikke råbt højt. Og det gør jo, at så bliver man ikke hørt. Dengang, at Michaela Pfeiffer, hun skrev, helt ærligt, vi har fået nok, lad os demonstrere, så var opbakningen enorm. Men heldigvis så er der sådan, at i dag er det psykiatribrugere, der tager initiativ til det her. Det er faktisk en borderline-pige inden fra Sindnet, som en dag fik nok og skrev et forumindlæg og skrev, kan det passe, at vi bare skal sidde her og være passiv og finde os i, at der ikke er nogen, der råber mere. Opbakningen var, at vi vil lave en underskriftsindsamling. Også på nettet, for alle dem, der ikke har lyst til at møde op i dag. Skal vi ikke lave en demonstration? Skal vi ikke lave en underskriftsindsamling? Og det kan man så sige, det fik hun sat gang i, både i København og i Odense og så her i dag. Men vi vil også demonstrere. Vi vil ud og sige, at psykiatrien hænger så med røven i vandskorben. Lad os bare sige det, som det er.